Jeg hedder Helene Hasseris Holten, og jeg er skuespiller, og jeg er kommet herned til Baggårdsteateret for at være skuespiller i forestillingen Dengang vi ud verden, og det har jeg glædet mig meget til. Altså, jeg er blevet kastet ind for højre her og skal tage mig mange, mange ting i forestillingen, så jeg skal både spille en kaptajn og manøvrere en færge samtidig, som faktisk også er en karakter, og være en snehare og en masse andre spændende ting med rekvisitter og lys og lyd og krop og sådan noget. Så jeg fik så rundt på scenen og tager mig af alle mulige ting i den her forestilling, som jeg glæder mig til at prøve kræfter med. Gad vide, hvordan det er.